Sig mig, hvad for et værksted er I på lige nu? Vi er på indgangsparti. Okay, det lyder rigtig godt. Hvad er I i gang med? Vi er i gang med afsky. Kan I godt lige vise os lidt her, hvad, ja, hvad, altså, hvad I laver? Vi har blomsterne på hendes kjole her. Pissefedt. Ja, og så har vi et menukort med en masse retter med broccoli, fordi det er lidt hendes sådan, signatur. Og så lige nu er vi i gang med at lave papier-mâché broccoli, ja. Så sådan, ligesom skal være sådan hænger også. Ja. Okay, så det skal blive godt eller hvad? Yes. Det skal blive pissegodt. Hej og velkommen til dag 3 på Vandel Efterskole Musical. Og det spiller bare. Hvilke sange får I sunget? Vi synger Elsker dig så meget, og Friends will be friends, og Op hvor solen ikke skinner, og alle sådan nogle dejlige sange. Og det går bare. Hej Gustav. Hej. Hvilket værksted er vi på nu? Vi er på baneværkstedet. Ja. Hvordan går det her på dag 3? Det går meget fint. Vi har øvet alle sangene igennem næsten. Vi er i gang med den sidste sang, den, og så er det ellers bare i gang med at øve resten. Og hvad laver du? Jeg spiller akustisk, og så spiller jeg også på tamburin. Ja. Spændende. God arbejdsløs. Tak. Hej Hjalmar. Hej Grønum. Hvilken værksted er vi på her? Vi er på musikværkstedet. Bandværkstedet. Hvordan går det her på dag 2 i musicaløven? Det går rigtig, rigtig godt faktisk. Vi er faktisk næsten allerede færdige med alle vores sange. Jamen, fedt. Ja. Som du kan høre. Hej Horsman. Hej Brunner. Hvilket værksted er du på? Hvem var det, jeg er på Requisito. Nå, og hvad er det, I laver? Lige nu er jeg i gang med at lave sådan en spindelvæv. Ja, og hvordan har jeres udvikling været så fra dag 1 af op til nu? Det synes jeg har været pissegod. Hmm. Pissegod, vi arbejder godt sammen. Pissefedt. Virkelig godt sammen. Det er fremragende. Pissegodt. Ja. Halløj, Vilma. Hej, Buna. Og halløj, Laura. Halløj. Hvilket værksted er I på? Vi er på Cosima. Nå, hvad er det, du har i hånden, Vilma? Jeg har noget til sangerne, som det er, de skal rundt om halsen. Nå, okay. Og hvad er det, du har, Laura? Jeg har en butterfly til bandet. Nå, og det skal de så bruge til deres lille optrædelse. Ja, det er lidt deres kostymer. Ah, okay. Er det fedt, at I laver noget, som det er, der kommer til at dekorere dem? Ja, det er ret fedt. Ja, det er nok, det er nok. Bare begynd med film nu, faktisk. Jeg har filmet langt. Okay. Goddag, Nora Værling. Sig mig, hvad laver du lige nu? Vi har lige rettet lysene til, så de passer til scenen, så vi får lyst det hele op. Ja. Og synes du, det er ved at ligne noget nu her? Synes du, det er ved at blive spændende? Ja. Jeg synes, altså lysene, de er ved at være klar. I hvert fald de fleste af dem, så mangler vi bare LED-lysene. Ja, så jeg må give dig god arbejdsløst og huske ned udsigten. Jo, tak. Som du kan høre, spiller det på musiklinjen. Ja, som rigtig, du fortsætter bare. Hej, Marco. Hej, Oscar. Hvad for en værksted er vi på nu? Vi er på indgangspartiet. Fedt. Hvordan går det? Det går super fint. Det går super fint. De arbejder benhårdt alle sammen. Også her på dag 2. Gejsten er stadig... Ja, lige lidt hård start, men det er blevet bedre. Som I kan se lige nu, så er folk i gang med en masse ting herinde i salen, fordi det er her, hvor det er, at selve musicalen, den skal ske. Og nu har vi lige fundet Luke her, som forhåbentlig gerne giver svar på nogle spørgsmål. Hej Luke. Hej. Hvilket værksted er du på lige nu? Jeg er på lys, og vi er i gang med at teste forskellige lyszoner. Hold det kæft. Ja. Det er i hvert fald i gang. Ja. Hvad har du lavet sådan i dag i hvert fald? Vi har testet lys og hængt det sidste lys op. Okay. Musikeren. Synes du, det er værd at ligne noget af det, at du godt kan se scenen i sig? Ja, jeg synes, det er værd at forme sig rigtig godt. Hej, Oscar. Hej, Højland. Hej, hej. Hvor er vi henne nu? Hvor er vi henne? I køkkenet. Vi er sikker. Yes. Hvad skal I lave i dag? Vi skal gøre rent og gøre klar til mad. Har vi lavet 5 liter kaffe, vi skal drikke? Tag i hånden, hvor I skal gøre. Hygge jer. Hej, drenge. Hej, Jul. Hej, Jul. Hvilken station er I på? Vi er på lys. Ja, lys. Går det godt? Vi har taget 3 lamper på 20 minutter, og vi har 31. Imponerende. Jo tak, jo tak. Som du kan høre, spiller det på musiklinjen. Hvad så der? Interviews på vandet. Musicalen er startet, dag 2 er i gang, og værkstederne de kører derude. Hej Grønner. Hej Rice. Hej Oskar. Og hej Malte. Hej. Hvad for en værksted er vi på nu? Vi er på Sinebyg. Ja. Hvordan går det her på dag 2? Vi er stadig godt i gang, som I kan se, så vi er med at bygge sydvæggen op. Ja. Og vi skal ud og male nu her. Ja, og så er vi ved at være færdige med stillaser også. Rigtig lækkert. Ja, det er fantastisk. Hvordan med gejsten, Malte? Er den her stadig?
det, vi er top humør, og vi er klar på det her. Vi gør det sammen, som fællesskab. Hej Anne. Hej. Hvilket værksted står vi ved her? Vi står ved rekvisitter. Og hvad har du gang i? Jeg vil gøre det her, som er vores kontrolpult, rent fra vedmængden. Okay, men synes det går godt her på dag 2? Jeg synes, det går ret godt. Vi kommer meget fremad. Nu får vi snart noget spraypaint, og så bliver den sgu meget pænere, end den er lige nu. Okay, fedt. Hej Laura. Hej. Og hej Vilma. Hvilket værksted er vi her lige nu? Kostyme. Okay, og hvad har I holdt jer beskæftiget med? Ja, vi har lavet taskesen. Okay, det lyder rigtig godt. Hvordan har det gået nu her indtil videre, nu hvor vi er på dag 2 af musicalen? Det er gået meget godt, vi er blevet færdige med den. Okay, det er super godt. Hvad er jeres forventninger for den her musical? Hvordan tror I, det kommer til at gå? Godt, tror jeg. Ja. Det er rigtig godt. Hej Hjalmar. Hej Gryner. Hvilken værksted er vi på her? Vi er på musikværkstedet. Bandværkstedet. Hvordan går det her på dag 2 af musicalen? Det går rigtig, rigtig godt faktisk. Vi er faktisk næsten allerede færdige med alle vores sange. Jamen, fedt. Ja. Hej drenge. Hej. Hej, Larry. Hvad laver vi her? Vi er i gang med at skærme... Vi ser over 3. Ja, vi ser 3. Yep. Fordi vi skal lave bål. Okay. Kan du fortælle os lidt om, hvad der skal ske, og hvad I laver her på det her værksted? Jamen, vi er i gang med at prøve alle lamperne, så skal vi til at sætte det op senere. Det er så fedt. Ja. Hvad er dine forventninger til den her uge? At det bliver blivet skrevet uge. Hej Bille. Hej Victor. Hvilket værksted er det her? Det er det rekvisitter. Og hvad laver I her? Ja, vi laver rekvisitter. Vi laver sådan de små detaljer og sådan lidt. Vi er i gang med at lave bål og sådan en kasse og sådan lidt. Hvordan tror du ugen kommer til at forløbe sig? Meget stille og roligt. Hej. Hvad er dine forventninger til den her uge? Det bliver en spændende uge og med nogle anderledes værksteder og masser af god energi. Og så skulle jeg gerne munde ud i en fed musical. Ja, og må jeg høre, hvad det er, du har hænderne lige her? Jeg er ved at reparere nogle kabler, der er løse forbindelser, og ja, nogen der simpelthen bare slet ikke dur. Så jeg reparerer kablerne lige nu til lysfolk. Jamen, hej Bas. Hej Oscar. Hvad er det her for et værksted? Det er bygscenen. Vi er godt i gang her. Hvad er det, der skal ske her over de næste par dage? Ja, vi skal bygge en kæmpe scene, og de er i gang med at bygge slags herovre, og du skal vi sætte sådan nogle lange stænger op. Det er fedt. Hvad er dine forventninger for, for hele det her musical? Det er mega fedt og mega hyggeligt og mega dejligt og mega sjovt. Tak for det. Hej. Hej. Hvad er det for en værksted, vi er på nu? Dans. Ja, hvor vi laver dans til de sange, kor synger. Så vi skal lave nogle forskellige danser. Pisse fedt. Hvad er jeres forventninger til den her uge? Det bliver pisse fedt. Hey. Velkommen til Band Værkstedet. Hej boys. Hej Oscar. Hvad er det, vi bærer på her? Det er jo sådan noget guld til scenen. Hvad skal det bruges til? Der er nogen, der skal stå og danse på dem her i en god højde. Det er så fedt. Hvad er jeres forventninger til musicalen? Jamen, det bliver pisse hyggeligt. Pisse fedt. Hvad med dig, Lund? At det bliver pisse fedt. Tak for det, gør. God test. Hej Melis. Hej hej. Hvad for en værksted er du på? Jeg er på dans. Jeg er heldig. Pisse fedt. Hvad for en dans laver I? Det ved jeg ikke helt. Sådan noget lidt country-agtigt. Pisse fedt. Hvad er dine forventninger til det her musical nu? Det bliver pisse fedt. Jeg kan mærke det. Pisse fedt. Mm? Jamen tak for det, gør. Hej Vilus. Hej. Hej Bryce. Hej. Hvad er det for en værksted, vi er på her? Vi bygger scener. Ja, bygger scener. Hvad laver I lige nu? Vi er gerne med at pille silæs ned. Ja. Lige putte det på plads. Ja. Hvad er jeres forventninger til den her uge? Det bliver pisse fedt. Det kan jeg mærke. Og det bliver skide hyggeligt med alt det fællesskab. Ja. Tak for det, gør boys. Yes, selv tak. Hej, Elisabeth Lok. Hej, Oscar Gryner. Hvad for en værksted er du på? PR. Hvad laver man på PR? Jamen sådan dokumenterer man, hvad man laver og sådan. Hej Jens. Hej Oscar Gryner. Hej Alfred. Hej Oscar. Hvad er for en værksted I på? Vi er på musik. Ja. Og hvad laver I? Vi spiller musik. Mener du det? Hvad så der? Interviews på vandet. Musicalen er startet, dag 2 er i gang, og værkstederne de kører derude. Hej. Hej Johanne. Hej Oscar. Sig mig, hvilket værksted er I lige nu? Vi danser. Ja.
Hvordan er status ellers på her på dag 2? Jamen, det går rigtig godt.